Velkommen til Vejen til VM. Mit navn er Tuko Parbo. Velkommen til Benjamin Lander. Tak. Velkommen til Rasmus Raff. Tak. Og I burde måske i virkeligheden sige velkommen til mig, for I klarede den jo selv i sidste uge med profit til følge. Tilbage fra månen. Ja, jinx-maskinen i udlandet, så gik det. Nu er den tilbage. Så må vi se, hvordan det kommer til at gå. Ja. Særligt, du havde en god episode, Rasmus. Ja, det gik udmærket. Lidt over 600 km, tror jeg, forrykkede mig. Og gode oddsfald. Lidt synd, jeg ikke får den sidste med. Fra 23 til 2,5 på den. Ja. Kelty Hearts, som vi også selv fik snakket os endnu mere op til under udsendelsen. 2,5 til 1,83. Så det var nogle stærke omgange. Ja. Kun udsendelsens næststørste bad beat. Ja. I kort festen mellem FCM og Horsens, hvor vi jo måtte få tre kort. Der var 0 efter 80. Den gik ikke. Nej. Tak for det, Alexander Ludvig. Lidt uheldigt, må man sige. 8. episode står for døren. Der er altså 5 tilbage i konceptet. Hvis du er ny, ser jeg så skitserer jeg lynhurtigt, hvad det handler om. Det er 6 spilforslag. Eksperterne prøver at flytte sig den lange vej fra Danmark til Katar. Der er 6.259 km. Det gør de ved at spille op til 500 km per tip, og de kan kun spille på kampe, der afvikles i det land, hvor de opholder sig. Hvor de befinder sig, det bliver I klogere på lige om et kort øjeblik. Lad os bare kaste os ud i det. Benjamin, du var et mulehår fra fuld plade i seneste episode. 2 for 3 Midtjylland-kampen glippede på kort amok i slutningen. Alligevel 130 km i den rigtige retning, og derfor rykker du dig fra Aarhus, som man kan se på grafikken, og ned gennem det danske land, Molslinjen i brug igen, til Holbæk. Kort af København stadigvæk. Men danske tips for din hånd i dag, Benjamin? 150 km, der havde altså været 1300 km, hvis ellers det var gået i Herning, og så havde vi stået nede omkring Brandenburg og Tore, eller nærmest vel på grænsen til noget østrigsk væsen. Nå, det skal ikke være nemt, og vi bliver det danske, sådan, så seerne også kan få noget Superliga-bold, 3 gange dansk fodbold igen, ja. Og det skal nok blive godt. Det er faktisk meget service-minded, I kører indtil 11 episoder i omkring Danmark, og ja. Så brager I ned på den sidste episode, tænker jeg. Lige på hårdt, Benjamin, du starter med FCK, FC Midtjylland. Det højeste odds i udsendelsen. Erik Svjatjenko til at forkorte den kamp til odds 3,20, spilbar til 3,0 ved Bet365, 500 km. Ja, hvis man vil høre betydningen af FC København med FC Midtjylland, kan man jo overveje vores andet format, Spilexperten, hvor vi bager op med en Match of the Week gennemgang af opgøret lørdag eftermiddag. Jeg tror ikke, der er nogen, der er i tvivl om, hvor vigtigt det er for de to hold at få en sejr i kampen her. Og Midtjyllands anfører, Erik Svjatjenko, har aldrig fået flere kort mod nogen anden modstander end FC København. 10 gule i den enkelt af dem, dobbelt af slagsen i sin karriere mod københavnerne. Og så er der det lille abadabaj med Svjatjenko, at får han en advarsel her, så vil han være i karantæne til næste kamp hjemme mod OB. Er det så skidt endda, når nu FC Midtjylland de sidste 2 runder skal møde de for nuværende 2 tophold, Randers og FC Nordsjælland? Jeg siger det ikke. Jeg siger bare, at han kunne måske godt finde et værre tidspunkt at komme i karantæne på, end lige en hjemmekamp mod Fynboerne, hvor FCM trods alt må forventes at give omkring odds 1,5-1,6. Så han kan sagtens få den, bare i løbet af opgøret. Der er måske også en chance for, at han tænker, ved du hvad, den napper jeg, så kan jeg få mig en tiltrængt fridag efter en periode, hvor han har været skadet, og også har spillet en del kampe for FC Midtjylland i Europa. Så over 3 gange pengene på en af de mest oplagte spillere i kampen til at få kort, den takker jeg tak til at kvittere med maks antal kilometer. Et spil, der for alvor kan falde ud over stepperne, Benjamin, hvis du går hjem. 23 hos Bet365 i optændende stund. Spil bare til 3 på Svjatjenko kort i kampen. Og så vil jeg en tur til Horsens Silkeborg med dig, Benjamin. Det er søndag kl. 16. Begge hold scorer til 1,69 ved Marathon Bet. Spil bare til 1,63, ligeledes 500 km. Ja, det er et spil, der meget er sat på nyheden om, at Silkeborg er uden sin suveræne talisman, Mark Brink, der også har spillet samtlige Superliga-kampe i sidste sæson og havde suverænt flest afleveringer af alle Superliga-spillere. Han har altså fået en fiberskade og ikke i spil til kampen her. Det skete mod Randers, hvor Brink udgik efter 29 minutter. De resterende 60 af slagsen, der lukkede Randers 2 mål ind, ligesom han også startede ude mod OB, der lukkede man også mål ind uden Brink. Så han er altså vigtig for balancen på det her Silkeborg-mandskab, der omvendt har fået godt gang i Sebastian Jørgensen i front og kommer fra en sammenlagt 10-0-afklapsning
af FCSB i Conference League, så de ved godt, hvor målet står, så Silkeborgenserne er også det hold, der skaber flest store chancer i Superligaen. Horsens meget fokus på det her med, at de gerne vil have en solid defensiv. De har altså også stærke offensive spillere. Lubambo Musonda er benævnt i vores øvrige Superliga-podcast godt klart som en fuldstændig forrygende offensiv spiller for Horsens, der virkelig ligger højt på mange parametre. Anders K. Jacobsen også en mulighed, og så islandske Sigurdarsson på den anden kant, og også rigeligt at skyde med for Horsens. Så en kamp, hvor begge hold nemt kan bruge 3 point. En kamp, hvor der formentlig spilles pænt offensivt til, uden balance man bringer. Der skal jeg altså bede om begge hold til at score og spille bare en lille snas ned. Ja, lige underkanten af 71. 1,69 får du, Benjamin, hos MarathonBet på begge hold score i Horsens Silkeborg. Og så har vi ikke brug for, at begge hold kommer på tavlen. Det kan godt gå hjem, selvom det sker. Under 2,5 mål, siger Benjamin i det tredje tip i OB Viborg mandagskamp kl. 19. 1,99 er prisen hos MarathonBet. Spil bare til 1,85. Og 500 km igen? Ja, vi skal ud over stepperne. Vi skal til Katar, og jeg prøvede at lede efter nogle målscorespil, som kunne gøre det spændende. Jeg overvejede faktisk Musonda i Horsens til 8-6, så den skal nok gå nu, hvor jeg ser det her for kamera rent uofficielt. Men jeg endte med at gå med begge hold score. Det var det sidste tip, jeg fandt. Jeg var ret sikker på, at jeg skulle have under en OB Viborg med. To hold, der ikke skaber ret meget. To hold, der kommer fra identiske, undervældende pokaloplevelser, må vi sige. Begge hold ude mod en sjællandsk 3. divisionsmodstander, OB skulle bruge forlænget spilletid mod Vanløse. Viborg skulle det samme mod Ishøj. Og det er et Viborg-hold, der ikke har været helt så meget op på de høje navler, siden man solgte en af sine største profiler, Justin Lundvejk, til Dynamo Kiev. I de efterfølgende 4 kampe, hvor man har spillet uden Lundvejk, der hedder antallet af store chancer i Viborgs kampe, altså 1-0, 0-1, 0-0 og 0-0. Og det er altså mindst 0,3 expected goals, vi måler på en stor chance. Tilsvarende OB har vi jo set også store problemer. Vinder godt nok 2-0 i Lyngby, men skaber ikke ret meget. Så alt andet lige, et nogenlunde lige opgør i forhold til rent oddsmæssigt Viborg. Pæne favoritter i Aalborg, men stadigvæk en kamp, hvor jeg er svært ved at se, at de skal tage takstokken. Så kom bare med begge hold på tavlen, men så giv mig en 1-1'er. Yes, max 2 scoringer, det er det, vi kan holde til. 1,99 ved MarathonBet på underen i OB Viborg mandagskamp kl. 19. Og så ledes 3 gange Superliga tips fra Benjamin. Vi krydser fingre, og så rykker vi om lidt en smule nordpå med Rasmus. Der er farver i baggrunden, og det er der fordi, at bedst som man troede, at du skulle til Færøerne, så satte du 627,5 km i banken og befinder dig i stedet for i Stavanger. Man kan se på grafikken, det er noget af en tur, du er på. Jeg tager dig tilbage over Lavik for god ordens skyld. Farvel til Shetlandsøerne, og så lander du altså i det norske. Så der er fjeldtips for dig i dag. Godt lille hug ind over havet. Ja. Der er fjeldtips. Gik ikke så godt, sidst jeg var der. Det var derfor, jeg endte i Skotland. Ja. Så, der er en returbillet forbedring, kan vi høre. Så vi satser på, at det går langt bedre her. Ja. Tre udmærket tips, lidt ligesom i Spillexperten, så er det mål, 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 mål. Ja, og også som i Spillexperten, Opus Ligaen, vores nye yndlingsliga, genstand for analyse. Jeg har skrevet Rasmus Ranheim, Raufoss, RRR, til at få os ud over rampen. Det kan jeg godt lide, sådan nogle bogstavskombinationer. Det er Opus Ligaen, der er vært for det opgør lørdag kl. 15, over 2,5 mål i Ranheim Raufoss, siger du 1,44 ved Bet365 og spiller til 1,37 for 500 km. Ja, det er ikke det værste tidspunkt at ramme den norske liga, lige meget hvilken en af dem det er, fordi det er ved at være slut på sæsonen, og det er også derfor, vi har med i Spillexperten, vores normale show, der er værdi at finde. Her har vi et opgør mellem Ranheim og Raufoss, som bare stinker langt væk af mål i lange baner. Obersligaen i forvejen ikke en liga, som går fattig for sig eller stille for sig. Der er smæk over linjen. Du har Ranheim, der er gået over den her 2,5 linje 20 ud af 28 gange, og Raufoss 16 ud af 28 gange. Der er altså kun 2 runder tilbage af den indeværende sæson. Raufoss, ingenting at spille for. Baseret på deres seneste 0-3 nederlag hjemme til KFM Oslo, så har de måske pæne muligheder, de her Ranheim-hold, for at køre dem over med nok cifre til, at vi får et win her, men vi snakker altså om et hold, der ikke har holdt et clean sheet i 13 kampe, og det er kun sket 4 gange i de 28 kampe, de har spillet i år.
de har en af de allerlaveste gennemsnitsalder i ligaen, 22,8 år. Det er altså FC Nordsjællandske standarder. Og når man kigger på sådan meget, meget ungt hold her, i en kamp, der er fuldstændig ligegyldig, så har jeg svært ved at se, at de ikke bare skulle spille frisk til og med fuld fart fremad. Reinheim på den anden side af stregerne, der er stadig håb. De har 3 point op til 6. pladsen, der giver playoff med nedrykning. De skal dog overhale 2 hold, og de skal hente en målscore på plus 3 i Obersligaen og i Eliteserien. Er det altså målscore før indbyrdes opgør. Så det er også vigtigt, at de vinder med flere mål i den her kamp. Hvorfor ikke bare kigge på Reinheim så? Deres formkurve, de har ikke vundet i de sidste 10 kampe, de har tabt de seneste 5. Lukker også et hav af mål ind. Man kunne se deres seneste opgør mod Starbæk, hvor de taber 3-2, at de skulle op og vinde. De bliver fanget med 7 mand foran bolden i det 89. minut, og så scorer Starbæk på en omstilling i det 89. Så der kunne man virkelig mærke, at det her det er altså et hold, der går efter oprykning, men som har deres problemer rent defensivt. Så med Ranheim, der bare skal frem i banen og vinde med minimum 2 mål i hvert fald, og så er Raufors hold, der intet har på spil, men har en gennemsnitsalder, der stadig kunne gå i gymnasiet næsten, så kunne jeg godt se, at der kommer en del kasser her. 22 år i gymnasiet, så man står ved 7. og 8. G. Men de er ikke så kvikke, det har jeg jo sagt. Definitivt. De kan godt være gået om i par gange. Fart over fjellet. 1,44 på over 2,5 mål i Ranheim Raufoss. Bet365 i prisen. 1,32 ned til det, vil du være med. 500 km for det. Så skruer vi indsatsen en lille smule ned til 350 km. Også en lille smule op til 1,60. Når KFUM Oslo møder Stjørdals Blink i Obosligaen ligeledes lørdag kl. 15. KFUM Oslo minus 1,5 i sin handicap er spillet. Ja, kun 2 runder tilbage i Obosligaen, som jeg nævnte lige før. Nummer 1 og 2, de rykker direkte op. Nummer 3, 4, 5, 6 skal så spille nogle kvalkampe. Og det foregår sådan, at nummer 2, de rykker direkte i en endelig finale om en oprykningsplads. Nummer 3, de rykker direkte i en semifinale, mens nummer 5 og 6, de så skal spille en kvartfinal om at møde nummer 3. Så der er masser på spil, når vi kigger på 3, 4, 5 og 6. pladsen. Og der er også masser på spil, når vi kigger på 5. og 6. pladsen, bare fordi der er det altså nummer 5, der har hjemmebanefordelen i den enlige kamp, der afgør, om man går videre her i den her playoff-runde. Lige nu, der ligger KFUM Oslo på 3. pladsen og har en direkte plads i finalen, men de har kun 1 point ned til 4. pladsen, kun 3 ned til 5. pladsen og 6 ned til 6. pladsen. Så det er altså stadig et Oslo-hold, som skal ud og vinde her, og som jeg nævnte i det andet tip lige før, så kommer de jo direkte for en 0-3-sejr ud over Raufoss, som heller ikke har noget på spil. Og nu siger jeg heller ikke noget på spil. Stjørdals Blink er allerede rykket ned, ligger absolut sidst i ligaen. De har tabt deres seneste 7 kampe, og der lyder resultaterne altså på 2-4, 1-4, 1-3, 1-2, 0-5, 1-6 og 1-2. De får lukket nogle mål ind, og de møder et Oslo-hold her, som godt kan spille. Man kan også allerede se på startopstillingen, at den bliver dårligere og dårligere. De skifter flere og flere marginalspillere ind. For eksempel er det nu reservekeeperen, der tager posten. Og det er jo nok for at få givet de spillere, der ikke har blevet brugt så meget i sæsonen, noget spilletid. Cheftræneren endnu ikke fyret, på trods af, at det har været ham i spidsen hele sæsonen. Men jeg ved ikke, om han regner med, at han har den kæmpe store fremtid i Stjørdals Blink, efter man rykker ned med et brag. 11 spillere står med kontraktudløb her til december. Det er ikke så meget klubfølelse, jeg spotter i den her trup her. Jeg kunne godt se dem falde fuldstændig sammen i den her kamp mod KFUM Oslo, som i øvrigt vinder det omvendte opgør med 1-3 på udebane. Stærkt. 4-0 måske? Det kunne ikke være dårligt. Det kunne godt være, at Benjamin nævnte det for mig sidst, om jeg ikke skal til at satse lidt på nogle store sejre, men jeg føler lige, at jeg skal til Danmark, og så er det også 12. Ja, klart. 1-60 er der på KFUM Oslo minus 1,5 i sin handicap. Altså en 2-målsejr er det, vi skal bruge. Eller større. Bet365 prisen spil var til 1,50. Og det tredje og sidste tip, det er fra Eliteserien. Det ved vi, Sarpsborg Tromsø søndag kl. 17. Over 2,5 mål i kampen til 1,66 ved Unibet spil var til 1,60, 350 km. Ja. Et sommeropgør om vinteren i Norge, kan vi kalde det. Fordi det er det, vi kalder sommeropgør i gåsetegn. To hold, der intet har på spil mod slutningen af sæsonen. Tromsø og Sarpsborg, der ligger klods op ad hinanden. Og kan hverken rykke op eller ned. De spiller begge to frisk til, må vi sige, har et snit på godt over 3,0. Begge to. Og Sarpsborg, de kommer ind med en brandhamrende varm kantspiller i Tobias Heinz, der har scoret 9 mål i de sidste 10 kampe, og kigger nok efter et udlandsskifte efter den her sæson her. Tromsø kommer ind med de seneste resultater, der lyder på 3-2, 1-2, 0-1, godt nok 2-2, 3-2 og 2-1. De spiller frisk til, og de bør søge hævn her, eftersom de tabte det omvendte opgør med 5-2 på hjemmebane til det her Sarpsborg-hold her. Så de skal nok ud og prøve at se, om de kan hente et par mål på dem. De kommer dog uden deres faste midtstopper, Saik, fedt navn, som tilfældigvis også var den enlige spiller, der sad ud i det omvendte opgør, hvor de taber 5-2. Der kunne være noget om, at han er svært savnet.
hvordan to hold, der normalt bare smadrer målene ind på samlebånd og lukker dem ind på samlebånd, skulle gå ud og spille en nulløsning her, eller et kedeligt opgør i en fuldstændig hamrende ligegyldig kamp, det kan jeg ikke se. Ikke et kæmpe stor værdi, men lidt kan vi godt klemme ud af den. Ja, fra 1,66 til 1,60, det er 1,66, der er prisen lige nu hos Unibet. 350 km på over 2,5 mål i Sarpsborg, Tromsø, og således også tre fjeldbaskere fra Rasmus. Seks spilforslag fra Skandinavien. Vi satser på, at der er medvind på tipskontoen. Vil det lykkes for eksperterne at nå frem til Qatar i tide? Det er der kun en mulighed for at finde ud af. Det vil jeg se med, når vi udkommer med vejen til VM igen i næste uge. Vi udkommer allerede onsdag. Kan du godt lide programmet, så subscribe på vores YouTube-kanal, så du får en notifikation, så start vi live. Tak fordi du så med. Vi ses.